teknologibaserede innovationer, vi har lavet. Så vi mener i al beskedenhed, at vi er en del af den her samfundsinnovation. Og det har vi inviteret nogle folk til, og i dag er det Knud Aarup og Tine Orshøj, som skal samtale eller synge. Det er jo en duet, og når det er ikke sikkert, at vi skal synge, det har vi ikke aftalt i hvert fald, så opstår det spontant. Men når vi kalder det en duet, så er det i virkeligheden fordi, at vi gerne vil bruge formen, hvor man taler sammen, man udvikler et stykke musik eller en dialog undervejs. Og en dialog, som gerne både skal være inspirerende, men måske også gerne sætte nogle nye pejlemærker i det, vi tænker om velfærd og samfundsudvikling. Så det håber vi, at I er med på. Det er et lille eksperiment, vi laver, men vi er ret sikre på, at det skal I nok få noget ud af. Og det ved vi jo, fordi at Knud, det er jo dig, vi har fat i først. Og hvis man er interesseret i det, så kan man jo læse et længere indlæg og Knuds meninger om forskellige ting omkring det her i vores blad Ligeværd. Og tag det endelig med, når I går ud. Men Knud, du har sagt mange ting, og du er også, du er faktisk også tidligere mange ting. Ikke? Direktør i Socialstyrelsen og socialdirektør i Randers, og nu er du formand for Socialpolitisk Forening. Jeg tror, du skal selv have lov til at præsentere din samtalepartner, og så vil jeg egentlig bare stille dig det spørgsmål. Hvorfor var det nu, at det var tit, du foreslog, da jeg spurgte, hvem kunne du tænke dig at have en samtale med? Jamen tak. Altså det er jo et privilegium at få lov til at vælge en samtalepartner og få lov til at invitere vedkommende over til en drøftelse. Og jeg har fulgt tit i nogle år, og vi har så mødtes en gang imellem og haft en utrolig berigende snak. Og det, der gør den berigende, det er, at der er nogle ting, vi ser ens på, og der er andre ting, hvor der er, vi ligger lige lidt ved siden af hinanden, og så sker der et eller andet. Jeg tror, det var Woody Allen, der sagde, at han havde ikke noget imod, at der var aliens, der kom herned, der var lysår foran os. Det, han havde noget imod, det var, hvis der var nogen, der kom og bare var et kvarter foran. Og en gang imellem synes jeg, at tit hun er et kvarter foran mig, og det kan jeg godt lide. Så du er direktør i Fonden for Socialt Ansvar, og jeg synes, vi skal gøre det konkret. I laver forskellige former for projekter, og et af de projekter, som jeg holder allermest af, det er et projekt, der hedder Bydelsmøder. Skal vi ikke prøve at ligesom introducere dig ved at sige noget om, hvad er det egentlig, I gør i sådan et projekt som Bydelsmøder? Jo, og tak for introduktionen og præsentationen. Det er første gang, jeg er blevet sammenlignet med en alien, det vil jeg så sige. Men man lærer. Tak for det. Og så vil jeg sige, jo, om Bydelsmødrene, det er en af de indsatser, vi har, som jo handler om, at vi har omkring 500 veluddannede indvandrerkvinder, som tager ud i de boligsociale områder og hjælper andre indvandrerkvinder til integration, hjælper deres børn i institutioner og sørger for, at de her kvinder, som er en rimelig svær målgruppe for kommuner og stater for fat i, at de faktisk kommer i gang med noget meningsfuldt og ikke kun sidder inde i deres lejligheder. Så det er et helt konkret eksempel på, at vi starter med familierne, starter med mødrene, for derigennem også at nå de børn, som også sidder derude. Og vi har flere eksempler på familier, hvor kvinderne og børnene faktisk er i lejligheden og aldrig har været ude og ikke er i institution, hvilket er en katastrofe for det her samfund. Og man kan sige, noget af det, der er udfordring i vores integration og vores integrationsindsats i Danmark, det er jo det at komme ind på den anden side af døren, så at sige. Hvad er det, der har gjort, at I med bydelsmøder, jeg kan sige, at jeg har jo selv oplevet det som socialdirektør i Randers, der havde vi bydelsmøder, det var et fantastisk projekt, hver gang der var kommet en ny uddannet gruppe af bydelsmøder. Hvad er det, der gør, at altså vi kan jo ikke fra kommunens side komme ind bag døren. Hvorfor kan I komme ind bag døren? Ja, altså dels har det noget at gøre med at tage fat i civilsamfundet, i det lokale netværk og i vennerne og veninderne, dem der er der i forvejen. De har jo adgang, for de mødes, de ses, de ser hinanden på gaden og i boligområdet.
Og så vil jeg også sige, at der er jo en masse barrierer i forhold til den her målgruppe, og en af de største, det kan være sproget. Så vores bydelsmødre taler 56 forskellige sprog, og det betyder, at hvis man er kvinde og sidder inde i en lejlighed og har rigtig svært ved at kommunikere, og godt ved, at der er noget, der hedder kommunen, men ikke aner, hvad det er, så kan der altså komme en, der taler ens eget sprog, i øvrigt har været samme historie igennem selv er flygtning eller selv er indvandrer, og helt stille og roligt, og bare menneske til menneske kan hjælpe til. Og bydelsmødrene påtager sig jo ikke nogen socialrådgiverindsats, men de kan følge moren ned til en socialrådgiver, der kan hjælpe osv. osv. Men kan man sige, at noget af det, altså kan man sige, det er en del af et større billede i forhold til mange af de aktiviteter, som I har, at I ligesom bygger en bro mellem det offentlige og de forskellige problemområder, der er, hvad enten det er gymnasieelever, der er ved at droppe ud, eller hvad det nu er for noget. Er det sådan, I arbejder? Ja, altså man kan sige, at vi er meget optaget af, at civilsamfundet kan noget, men de kan ikke stå alene. Og nogle gange, og vi er meget opmærksomme på, at civilsamfundet ikke bliver sådan et sted, hvor man bygger et parallelsamfund. Nu laver vi en hel masse godt her, og så længe du er her, er du tryg. Og lige om lidt hører indsatsen op, fordi så er der ikke nogen, der vil finansiere os mere, og så er du så på egen hånd. Så det er rigtig, rigtig vigtigt for os, at det er hjælp til selvhjælp, og det vi gør, det er, at vi styrker integrationen med nogle kvinder i samarbejde med det system, de skal være en del af bagefter. Så vi gør os umage for hele tiden at have det offentlige med, og så synes vi, at det private har et ansvar for os at være med til at bakke op, så vi banker på døren hele tiden til det private erhvervsliv og siger, hallo, hvordan bakker I op her? Så de 3 sektorer er i spil i alt, hvad vi laver. Og det er jo det, altså det er jo det, jeg synes, der er så smukt ved fondens arbejde, at I er i stand til at få de her sektorer til at spille sammen. Der, hvor jeg godt kunne tænke mig, at vi tager snakken hen, det er lidt i forhold til, altså jeg har været ude, og det kan I andre læse om, jeg har været ude og sagt, at det danske velfærdssamfund har ikke for alvor udviklet sig de sidste 30 år, og det bliver folk vældig provokeret af, men når jeg siger, at det ikke har udviklet sig, så skal det forstås i forhold til evnen til at løfte samfundets svageste. Det er på integrationsområdet, det er i forhold til børn, der har været i anbringelse, det er i forhold til handicappede, psykisk sårbare osv. Det er den del af det, jeg ikke har. Der er det som om, at I har måske en særlig rolle at spille i at få den her, hvad skal vi sige, ulykkelige udvikling i den offentlige sektor til at udvikle sig i en mere positiv retning. Er det et fremmed billede for dig? Nej, det er ikke et fremmed billede. Altså det, som er udfordringen, det er, at der stilles jo enormt store dokumentationskrav til vores område. Altså civilsamfundet skal lave noget, og så skal de dokumentere det, at det virker. Og hvis det så virker, så vil man overveje, om det er noget, man kan samarbejde med. Og i forbindelse med den der dokumentation, så viser det sig altså, at uanset hvor godt man dokumenterer, at noget virker, så kan man i det offentlige hele tiden være i tvivl, om det nu er godt nok. Og det synes jeg er en af problematikkerne omkring det der. Hvis vi nu skulle prøve at bære det over i forhold til det andet, hvis jeg skal vurdere det, så er der nogle dele af den offentlige sektor, der er vanskeligere at få dialog med end andre. Der er nogle dele, der lukker sig mere om sig selv. Og der kan man sige, der er stor forskel på for eksempel det boligsociale arbejde rundt omkring i landet. Hvad tænker du om det? Altså, er der nogle steder, hvor du synes, man kunne forbedre eller prikke til den offentlige sektor, dele af institutionsverdenen, man kunne prikke til? Ja, altså jeg synes, nu for nylig var der en direktør for et eller andet Ingerfær, tror jeg det er, en direktør for et konsulenthus, der var ude at sige, at den frivillige sektor skulle organiseres bedre, og man skulle have en bedre ramme, og vi skulle organiseres i 5 regionale centre, og så skulle vi til at lære at arbejde sammen og gøre bum bum bum. Og jeg tænker, at i virkeligheden er der et strukturelt problem i den offentlige sektor i forhold til, at kommunerne ikke taler sammen med staten, der ikke taler sammen med fondene. Så når man taler dobbeltfinansiering og sådan noget med at kaste ansvaret rundt, så er det jo ikke noget, der foregår hos os. Så er det noget, der foregår i en sektor, vi forsøger at spille bold med. Og det er da interessant, at 98 kommuner har 98 modeller. Altså, vi savner også KL, eller vi savner nogen, der sådan overordnet set hos kommunerne vil tage stilling til, hvad det er for nogle initiativer, man synes er gode, og så gå med. Fordi der er jo mange af de frivillige sociale, altså bydelsmøderne kunne drives ved, at alle kommuner betalte 20.000 kroner. Så var det fast drevet.
Så det er noget med at tage stilling til, hvad er det, vi vil med det her område, og hvorfor kan vi ikke blive enige om, at det er her, vi sætter ind. Det synes vi er et problem. Og så oplever vi i øvrigt, at kommunerne, specielt de store kommuner, så det er aldrig dem, vi starter med, når vi skal lave sociale indsatser, de har jo en selvforståelse, der betyder, at det kan vi selv. Og så er der også en lille FOA-ting, og Dennis Christensen herover og noget med, og så tager de også vores arbejdspladser, som er totalt misforstået, for det er jo slet ikke i det område, vi arbejder. Men altså, der er så nogle forskellige problematikker i forhold til specielt, synes jeg, det kommunale system, som fondene og staten osv. siger, vi vil godt støtte jeres udvikling, men i det øjeblik, I så dokumenterer, som vi vil have, at det virker, så slipper vi jer. Så skal I stå på egen ben, og så må I snakke med kommunerne om resten. Jeg vil lige vende tilbage til det med finansiering og om lidt, men jeg synes, vi skal prøve at blive... I morges der deltog en diskussion omkring de handicappedes vilkår, og hvor man kan sige, noget af det, der var problemet her, det var den store silotænkning mellem de enkelte dele. Altså, var man på skoleområdet, så det ud på en måde, var man på dagtilbudsområdet, så det ud på en anden måde, og var man på sundhedsområdet, så var det en tredje, og så videre. Og den der opsplitning i siloer, er det noget, I oplever i jeres arbejde? Altså det, at man er ikke samtænkt på tværs? Ja, altså vi har lige haft en helt konkret oplevelse på børne- og ungeområdet, hvor vi i en meget stor kommune taler med børne- og ungeforvaltningen om at sætte noget tidlig indsats i gang, som vil have en effekt. Når barnet kommer i skole, kan vi måske måle første gang, og så igen, når de bliver teenager. Og der er den kommune det problem, at der ryger vores investering og den tidlige indsats, det afkast, man får af den, det kommer til at ligge i en anden forvaltning. Der må de sige, det kan de ikke. Altså og det er jo fordi siloerne, altså selvom jeg prøvede at provokere ved at sige, at det må være børne- og ungeforvaltningens fineste opgave at sørge for, at de andre aldrig får noget at lave, så er der altså fuldstændig vandtætte skodder imellem de forskellige systemer. Det er måske på et område. Det andet, vi jo også oplever, det er, at man kan ryge fra sundhedsforvaltning ind i socialforvaltning osv. Og det er et kæmpe problem for borgerne og brugerne, og det er det også for kommunerne i virkeligheden. Så det, at man ikke har noget, som civilsamfundet kunne hjælpe til med, nogen, der hjalp en rundt, en guide, der gik med en rundt i systemet, en mentor, der var holdt i hånd ved en hele vejen igennem det der moras. Det tror jeg, man vil økonomisk også få enormt meget ud af, både i sundhedssystemet og i det kommunale system. Der kunne jeg godt tænke mig at spille ind noget af det, som... Altså når man har været med i nogle år, så kan man også huske tilbage til tidligere tider, og noget af det, som jeg har i stigende omfang er begyndt at citere, det er en betænkning fra 1969 fra Socialreformkommissionen. Og i den der står der, at det er vigtigt, at man ser mennesket i en helhed, og at man ikke splitter op af indsatserne på en række forskellige delområder, sundhed, uddannelse, beskæftigelse, hvad ved jeg. Det kalder man totalitetsprincippet. Man har også et andet princip i Socialreformkommissionen, som ikke at forveksle med totalitær princip. Nej, ikke at forveksle med totalitær. Men det andet princip, det kalder man, at det er vigtigt, at man ser på den enkelte person i sit netværk. Det kaldte man det ikke dengang. Der kaldte man det i familien, i gåseøjne. Altså det vil sige, at man ser alle dem, der er omkring de enkelte personer, der har udfordringer. Når jeg fortæller sådan noget, så er der nogen, der siger, nå jo, det er jo det, vi kalder helhed og sammenhæng i dag. Er det, vi har nogle gange mistet i forløbet? Ja, jeg har faktisk en stor overskrift her på mine noter, der handler om fællesskab. Jeg synes, vi kan lære rigtig meget af community-tanken fra England, og det, at det lokale fællesskab er en familie, og det, at alt, hvad der er omkring alle dem, der bor, der både dem med ressourcer og dem uden ressourcer, spiller sammen. Og fællesskabet er der udfordret, synes jeg, i vore dage, og jeg er selv sådan et folkeoplysnings- og højskolemenneske, så det begræder jeg jo dybt, og jeg tror, at det i virkeligheden er ret banalt. Jeg tror, at noget af det, der skal løfte de allersvageste, det er fællesskabet. Og hvad er det? Ja, det er ligeværdig dialog, det er interesse for medmennesket, det er det at banke på naboens dør osv. osv. Og vi havde et godt eksempel, vi havde et stort arrangement på Statens Museum for Kunst i forbindelse med Women Deliver, hvor vores bydelsmødre fortalte om det at komme til Danmark for første gang. Og en af dem sagde, I er også så underlige. Altså, I kommer ikke ind med mad.
Der er ingen nye af vores nye naboer, der har været inde med mad, og vi går hele tiden ind med mad, og de siger tak, men ser rigtig underlig ud i ansigtet. Altså. Så det der med, at man engang man går ind med mad, hvor blev det af? Og det der med, at it takes a village to raise a child. Altså, vi har jo alle sammen et ansvar for alle de børn, der er i det her samfund. Så jeg slår et slag for fællesskab. Jeg tror, det er ekstremt vigtigt, at vi kigger på den del. Der er en amerikaner, der hedder Robert Putnam, som kom med en bog sidste år, der hedder Our Kids. Og han beskriver i den bog, hvordan det amerikanske samfund har udviklet sig fra, at Our Kids, det var dem, der var ude på legeområdet, dem, der var ude på gaden. Det var vores børn. Til i dag, der er vores børn dem, der er helt tæt på. Og det er den der fællesskabstanke, som måske trænger til at blive næret og udviklet. Og derfor synes jeg også, det er en utrolig god idé, at flygtningen kan komme på højskole, for eksempel. Ja, men hvis nu skulle gå til bagsiden af noget af den her finansiering, når jeg sådan kigger rundt på civilsamfundsorganisationerne, så er de grundlæggende i dag, hvis jeg nu skulle være grov, så er de på overførselsindkomst. Altså jeg ved godt, du gør rigtig meget for at få en balance i din finansiering. Ja. Men hvor stor en del af din finansiering er egentlig offentlig, og hvor stor en del privat? Ja, det kan jeg svare dig helt præcis på. Altså sidste år havde vi 20%, omkring 20% offentlig finansiering, 80% privat, så vi er lidt atypiske. Jeg skal huske at nævne dig næste gang, jeg nævner de store organisationer. Men i år har vi fået nogle satspuljemidler til at gøre noget, for blandt andet for infrastrukturen på området, så derfor har vi en lille smule mere offentlig finansiering, men vi har et mål om at forsøge at klare os for private midler. Det er dog utopisk, at det kan gøres 100%. Og det er for de fleste NGO'er, at det er et kludetæppe at få det til at hænge sammen. Ja. Ikke? Men langt de fleste NGO'er i dag, det er jo kun de få, der kan sige, at de har sådan en uafhængighed. Jeg havde for nogle år siden møde med Caritas i Madrid. De havde en målsætning, der sagde, at vi vil aldrig have mere end 25% offentlig finansiering. Ja. Og deres argument, det var, at den dag vi begynder at komme på den anden side af 50%, så tør vi ikke sige nogle bestemte ting. Er det også sådan noget, du tænker? Nej, det gør jeg faktisk ikke. Nej, det ved jeg. Det gør jeg ikke. Jeg synes faktisk, at diskussionen om, at vi kommer i lommen på politikerne, hvis vi får noget driftsstøtte, det er jo rigtig, rigtig svært at få driftsmidler. Men det, at vi kommer i lommen på politikerne, eller at vi bliver dovne, det har jeg også hørt, ikke? Hvis de får penge, så bliver de dovne. Og de er jo frivillige, så det gælder om at holde dem til ilden. Ja. Altså, jeg køber simpelthen ikke, det der. Fordi i virkeligheden, så synes jeg, at hvis der er nogen, der knokler, så er det NGO'erne. Og skulle de få 5 millioner om året til drift af deres 200.000 frivillige, så tror jeg, at det er godt givet ud. Men synes du, vores civilsamfunds, altså nu skal vi passe på, der er kamera på, men synes du, vores civilsamfundsorganisationer i dag udgør den kritiske modspil til kommunen, til staten, til de forskellige styrelser og instanser? Altså jeg har i hvert fald hørt, at man, men det handler ikke kun om det offentlige. Det handler også om alle dem, der er fondstøttet. De er lige så bange for at sige noget til fondene, som dem, der er offentligt støttet, er for at sige noget til det offentlige. Og det er jo fuldstændig ligesom, når man har et kundeforhold, arbejder i det private erhvervsliv, hvor jeg også har været, der er man bange for at sige noget til kunderne. Ja. Altså man skal jo passe på dem, man skal passe på den hånd, der fodrer en. Ja. Så der vil altid være grænser for, når man er afhængig af andres støtte, hvad man kan sige til hvem. Men jeg synes ikke, at min oplevelse er, at vi er tynget så meget, så vi ikke kan sige vores mening mere. Det er ikke min oplevelse. Hvad kunne man gøre for i langt højere grad at få en balance i finansieringen? Altså du er god til at få privat finansiering. Hvad kunne man gøre generelt for at få et større privatlivsengagement i NGO'erne, sådan så vi fik den der større balance? Ja, altså jeg tror grundlæggende så handler det meget om at fortælle, hvad det er. Altså NGO'erne er også nogle gange dårlige til at fortælle, hvad det faktisk er, de flytter. Og erhvervslivet er meget konkret, så hvis man vil tale med dem, så skal man fortælle, hvad man flytter fra A til B. Og det kan civilsamfundet blive bedre til.
Og så tror jeg, at for os ville det være dejligt, hvis der også overordnet ville være nogen, der tog en strukturel diskussion af, hvem er det, der grundfinansierer, hvem finansierer udviklingsdelen, og hvem er det, der finansierer det lokale. Og ind i alt det der skal vi have en masse flødeskum, og det skal det private erhvervsliv være med til at bakke op om. Men det er noget med, at rollefordelingen er totalt uklar nu. Ja. Der er ingen, der er enige om, hvem der tager ansvar for hvilken del af civilsamfundet. Og det er jeg meget enig med dig i. Jeg tror selv, at vi bliver nødt til at få en mere systematisk og tværgående diskussion med de store virksomheder om at gå ind, fordi det er ikke nok med fondene. Altså fondene har en anden funktion. Jeg tror, vi er nødt til at få, ikke bare men også i virksomhedens CSR, altså der er sociale ansvarsdimension, men generelt at se sig selv som nogle af dem, der også har et ansvar for et samfund i balance. Fordi hvis ikke vi får det, så får du det her, så går du længere og længere ud i den der afhængighed. Jeg har fået lov til at bryde lidt ind på et tidspunkt, fordi det kan godt være, at der er nogle af jer hernede, der sidder med enten nogle spørgsmål eller kommentarer. Så er I meget, meget velkommen, og vi har en mikrofon, der kan løbe rundt, men ellers så fortsæt. Ja, der er allerede en. Ja, men det er fint. Ja, vi tager. Så tager vi simpelthen spørgsmålene. Og du må meget gerne sige, hvem du er. Og det synes vi er rigtig vigtigt. Så begyndte Code of Care. I var lige begyndt at tage den der diskussion, der hed erhvervslivet. Så vil du fortælle den her til, hvordan er det i kontakter? Kommunerne lukker svært ved at lukke dørene op indtil. Det er det, vi hører. Vi lukker lige med den, men når vi kommer på Code of Care, så vi sender erhvervsfolk, så lukker dørene op. Hvordan er din oplevelse i forhold til at banke på og få til at engagere sig? Altså jeg vil sige, min oplevelse er, at når vi banker på, så bliver vi inviteret indenfor. Vi har ikke problemer med, at de ikke vil lytte eller høre om, hvad vi laver. Det vil de rigtig gerne. Så har vi jo selvfølgelig en udfordring med, at vi får utrolig meget kaffe og kasketter, og vi låne en medarbejder 2 timer til at hjælpe jer med jeres strategi og sådan noget. Og det er jo rigtig dejligt, men det giver jo ikke smør på brødet. Så det at komme fra den der del og så hen i en konkret finansiering, det er et langt sejt træk. Men jeg synes, at det vi gør, det er, at vi talesætter et behov, og så er vi spidse på, hvornår det er det lokale, vi ønsker støttet, og hvornår det er et overordnet formål, som man er med til at støtte. Ja. Jeg snakker ikke om, hvordan du får det til at finansiere. Nej. Hvordan får du mange til? Ja. Så er du, når du begynder at tale om at få det til at finansiere det, du har gjort. Ja. Hvordan er det, du får Engageret? Ja, engageret. Ja, altså, det vil sige, altså udgangspunktet for overhovedet at gå i dialog med virksomhederne er, at vi skriver os ind i deres strategi. Det vil sige, at vi sælger ikke et produkt til dem, som ikke ligner noget af det, de kunne engagere sig i. Det er udgangspunktet. Og det vil sige, at når vi Men har du ikke allerede der fraskrevet dig muligheden for at få støtte til grundfinansiering? Nej, det har jeg ikke nødvendigvis. Okay. Og der er nogle af de større virksomheder vil hellere noget, der sådan er stort og bredt, end de vil en eller anden specifik indsats, som de så skal slås i hardcore med. Men altså, for os handler det om at skrive os ind i deres strategi, og min oplevelse er, at hvis de overhovedet er interesserede, så bliver de hurtigt engageret. Så jeg synes ikke, det er engagementet egentlig, der mangler fra det private. Men man kunne næsten stille spørgsmål tilbage til dig selv, fordi I har jo faktisk engageret jer rigtig meget i forhold til at bygge en bro på nogle andre områder. Ja, det er jo det, vi arbejder med i Code of Care, at få virksomheder til at finansiere, og ikke bare lægge nogle penge ind og finansiere det, men deltage i involvering. Og det handler der er jo til sådan lige groft, at 30% af den som virksomhed tager socialt, så vi kigger på det tal, så det er 19% af dem, der har det som en del af deres strategi. Og kigger man på det her ting, så er det kun 8%, der gør det, fordi rigtig mange penge gør det. Så er der et kæmpe potentiale at involvere det, og ikke kun kan få til at finansiere. Ja, jeg ved ikke helt, hvordan de tal er opstået, du refererer til, men jeg kan i hvert fald sige, at for os er der også stor forskel på, om vi arbejder med CSR-delen i en virksomhed eller med markedsføringsdelen. Og jeg kunne forestille mig det, du taler om, at CSR-engagementet mange steder, hvor markedsføringsdelen, man kan sagtens have en markedsføringsstrategi, der også indeholder noget med socialt ansvar, fordi det er noget, man gerne vil bryste sig af. Så vi arbejder lige så meget mod markedsføringsbudgetterne som mod CSR-delen.
Og det er jo netop, altså man skal sige, det er jo det, der er det fine i det, I gør, fordi det giver en meget bredere vifte i forhold til at få fat i virksomheden. Hvis vi nu skulle prøve at, fordi jeg fornemmer, at tiden er ved at løbe ud, ikke også? At hvis vi nu skulle prøve at vende fremad, noget af det, som er udfordringen i det danske samfund, hvis vi ikke gør det godt nok, det er, at vi får et fordelt samfund. Et samfund, som ligesom vi kan se andre steder i verden, vil blive præget af social uro, og vi kommer langt væk fra det samfund, vi arvede, så at sige. Det velfærdssamfund, vi arvede. Hvad ser du kan være civilsamfundsorganisationernes bidrag til at, hvad skal vi sige, vende den retning? Jeg tror, det er Sten Hildebrandt, han bruger rigtig ofte det der billede, at et kinesisk ordsprog, der siger, hvis man ikke ændrer retning, så ender man der, hvor man er på vej hen. Og det kan godt være, at der, hvor vi er på vej hen, det ikke nødvendigvis er der, hvor det danske velfærdssamfund har godt af at være. Så hvad kunne være jeres bidrag til det? Jeg tænker, at hvis man kigger på de tre områder i vores liv, arbejdslivet, privatlivet og fritidslivet, så på alle tre områder kan civilsamfundet spille ind. Jeg synes, der er det særlige ved civilsamfundsindsatser, også over for de allersvageste, at fordi alting er gjort op i tal og målstyret i dag, og nu ved jeg godt, at inklusionsreglen om de 96% er væk igen, men så findes det på alle mulige andre områder. Fordi det hele er tal og målstyret, så er der jo hele tiden også en grænse for, hvor langt kan omsorgen række, hvornår slutter vi igen, hvad er du berettiget til, og så er du ud af klappen. Og med civilsamfundet i hånden, der kan vi jo fortsætte lige så længe det skal være. Vi holder jo ikke op igen, nej. Og vi bliver der til det overståede. Eller så tidsperspektivet, det er at komme ud over projektperioden på 3 år, det er at få sige, civilsamfundet er her også om 25 år. Det er det. Det er den ene ting. Og den anden rigtig vigtige ting, jeg synes, vi bidrager med, og fortsat kan bidrage med, det er, at vi er der før de andre. Det vil sige, at der var en eller anden erhvervsmand, der sagde den anden dag, hvorfor løber I rundt og gør alt det der? Altså, det er ikke kommunernes ansvar. Og så sagde jeg, jo, men vi er der længe inden kommunen. Vi taler med de piger, der snitter i sig selv, inden de er kommet ind til kommunen og er blevet en case. Vi taler med dem, inden forældrene har talt med dem. Og det er jo det, civilsamfundet kan. Vi er bare til rådighed, og vi koster ikke noget. Så derfor kan unge mennesker, der har det svært, børn, der er i nød, osv. ringe til børnetelefonen, eller gå ind til Psykiatrifonden, og gå andre steder hen, hvor der faktisk er gratis hjælp at hente. Og det er helt unikt. Og jeg er helt sikker på, at de offentlige budgetter vil komme under endnu mere pres, hvis ikke vi samlede op på alt det der sker, inden man er en case i kommunen. 2 vigtige grunde og 2 vigtige begrundelser for, at jeg inviterede dig i dag. Tusind tak for, at du kom. Tak. Tak skal I have. Jamen var det ikke cirka? Ja, det er